Goddag og velkommen. I denne guide vil jeg vise dig, hvordan du kan spille Habbo fra din iPad via en app, der hedder Puffin, som er en webbrowser, du kan få. Først så går du ind i App Store, så går du op i App Store søgefeltet. Der skriver du så Puffin Free. Det bringer til denne velkendte side, hvor I kan se, der kommer op som det første resultat Puffin Webbrowser Free. I trykker på den, og I trykker Installere. Så når den engang har installeret, så kan I finde den ude på jeres download-side eller jeres skrivebord. Så launcher I appen, og så kommer I herind, hvor der står Most Visited Site og Bookmarks. Så når I herinde, så går I op i søgefeltet inde på Puffin og skriver habbo.dk. Så kommer I ind på denne side, hvor I kan se det første resultat, Habbo, oprette en figur, designe et rum og få nye venner. Der går I så ind, I skriver jeres e-mail og jeres adgangskode, og I trykker Login. Det burde bringe jer til jeres Habbo startside, hvor I kan se altid som normalt. I får den lille nyhedstab hernede, men I vil bare trykke til hotellet. Det begynder at loade, og I kommer så ind på siden her, hvor I kan se, at det hele det vælter sådan lidt rundt og hulter til pulter, men sådan er det i Puffin. Det kan I ikke laves om. Og så har I sådan set Habbo til jeres iPad. Men til jer, der lige er lidt mere nysgerrig, så kan vi lige tage et kig på nogle rum og på, hvordan GUI'en og sådan noget, det kommer op på Puffin. I kan se, at grafikken den er okay. Farverne de er bare lidt sløret her på iPad'en. Hvis vi lige prøver at klikke på Quest, så kan I se, at de loader fint, når man skal have nye ting op at køre. Og I kan se her, når jeg spiller Fastfood, at alt det kører fint i grafikken. Det lagger bare rimelig meget. Det er næsten umuligt at spille Fastfood på iPad. Det vil jeg råde jer til ikke at bruge iPad-versionen til. Jeg håber, I kunne bruge guiden til noget. Jeg håber, vi ses næste gang.